Så er jeg kommet en tur til Aalborg, hvor vi skal ind og besøge Christoffer i dag. Christoffer, han bor lige herinde sammen med sin familie. Den er ikke nem, den her. Det er så tæt på, den kommer ud. Jamen, man skulle tro, du var en fair play sport, det her. Så hører man bare to aber, der står her om og griner. Prøv lige at høre her. Jeg har hørt noget om, Ronny, at du er... Er du verdensmester? Ja, tidligere verdensmester. Hvordan? Et par gange. Det gør du ikke! Nej! Jeg er faret en lille smule vildt på vejen, men nu er jeg her. Så jeg glæder mig rigtig meget til at møde Christoffer. Jeg har hørt, at han skulle være en rigtig flink fyr. Christoffer, han kan rigtig mange tricks, som jeg glæder mig til at se. Nu vil vi se, om han kan lære mig nogle tricks i dag. Men Christoffer og jeg, vi skal lave en masse forskellige sjove ting i løbet af dagen. Blandt andet spille fodboldgolf. Vi skal lave nogle tricks. Vi skal ud og spille lidt på mål. Så husk at like videoen, hvis I kan lide at se med. Tusind tak. Så, nu kommer Christoffer. Hej. Du får lige den der. Ja. Så kunne jeg være her. Undskyld, jeg lige var lidt forsinket. Jeg var lige vild nede ved Rema. Men Christoffer, planen er i dag, at vi skal lave nogle sjove ting. Alt sammen noget med fodbold. Du skal også spille lidt guitar, har jeg hørt. Men jeg glæder mig rigtig meget, for jeg har følt med i, hvad du har lavet nye tricks her for nylig og sådan noget. Du træner rigtig meget hver dag, gør du ikke det? Jo. Skal du selvfølgelig vise mig nogle af dem? Så har jeg taget sådan et mobil fodboldgolfhul med. Som vi kan sætte et eller andet sted, og så kan du prøve at udfordre mig det også. Ja. Så er vi kommet ind på Christoffers værelse, og planen med nogle af de her videoer, det er, at vi skal lære de unge lidt bedre at kende. Så derfor har jeg tænkt, at vi lige stiller Christoffer et par spørgsmål. Christoffer, jeg kan se, der hænger noget Liverpool over på væggen her. Ja. Er Liverpool sådan dit yndlingsfodboldhold uden for Danmark? Ja. Og hvem er din yndlingsspiller? Det er nok ikke Coutinho længere. Nej, det er nok. Jeg kan godt lide Neymar. Du kan godt lide Neymar? Ja. Så Neymar, han må gerne komme til Liverpool en tur. Ja. Ja, det kunne være fedt. Jeg er også selv Liverpool-fan. Det er der nok nogen af dem, der har fundet ud af. Så hænger der også noget Brisa FC her, kan jeg se. Ja. Det må så være dit nye yndlingshold. Ja. Ej, vi er super glade for at få dig med på holdet i hvert fald, Christoffer. Ellers kan man bare kalde dig Chris, eller hvad? Hvad kalder din mor og far dig? Christoffer. Christoffer. Du skal holde med et fodboldhold i Danmark. Hvem er det så? OB. Er det OB? Ja. Og så har jeg fået lov til surprising. Som jeg kender, og så tænkte jeg, Christoffer er en HB-fan, og fodbold, og vi har freestylet sådan et par gange. Ja. Men det kan så andre sådan bagpå. Ja. Ja. Og Christoffer, hvad kunne du godt tænke dig, når du bliver lidt ældre? Jeg kunne godt tænke mig at blive professionel fodboldspiller. Bare have det sjovt med bolden. Ja. En masse fodbold. Det vigtigste er at have det sjovt med bolden, og så kan vi ligesom se, hvor langt det fører en. Og det, der er super fedt ved dig, det er, at vi kan følge med på din Instagram, som hedder chris_street_soccer. Kan vi se, hvor meget du går og træner hver eneste dag. Også selvom klubberne er lukket ned og sådan noget, så viser du virkelig, at du vil det her. Og det er super fedt at følge med i. Men nu skal vi ud og spille noget bold. Vi får vist lige din far med. Ja. Han er færdig med at arbejde lige om lidt. Han holder i hvert fald en pause. Hvis du sådan, normalt, så ville du måske starte meget heroppe, når du skulle lave et frispark. Men nu starter du måske lidt mere lige på, og så går du sådan lidt ned i knæ. Og så laver man tilløb, og rammer du meget sådan på resten. Fordelen med de her, det er, at de kommer nemlig hen over muren. Og så lige pludselig begyndte de at dykke, så kan målmanden ikke rigtig lov at se, hvor de må hen. Yes, nu laver vi lige en lille konkurrence her, hvor vi har fem skud hver til at score de fem fedeste mål. Må I hjælpe på videoen bagefter med at fortælle, hvem der er bedst. God kamp. Hvad sker der? Ja, lykke! Den her konkurrence, den er vi vist ikke i tvivl om, at Christoffer vandt.
på Christoffer. Så har vi fundet et andet godt sted herude i AB. Her faciliteterne i orden, og vi har fundet et sted, hvor det ikke blæser så meget. De har simpelthen sådan et lækkert goal station her, som vi har fået lov til at låne. Herovre bag os, der ser vi et net, hvor der egentlig er fire huller. Og der tænker jeg, at vi godt lige kan lave en lille sjov konkurrence om hvis man sætter dem op i hjørnerne, så får man 3 point. Hvis man sætter dem nede ved jorden, får man 1 point. Vi er tæt på et træ. Kom hjem og har fået varme i fingrene igen. Og det var en kold omgang at være ude. Men du spiller simpelthen også guitar? Ja. Hvor længe har du gjort det? 3 år. Det lyder super godt. Jeg kan ingenting overhovedet inden for musik. Det er fedt, når der er nogen, der kan. Jeg tænker, vi skal udenfor igen. Ja. Selvom det er lidt køligt. Ja. Så skal vi ud og spille lidt fodboldgolf. Så skud nummer 1. Oi! God fart. Det er uheldigt. Du har fundet retningen nu. Nu skal du bare have en rigtig fart også. Tak. Så står vi 1-1. Ja. Det skal være den afgørende. Ja, tænker jeg. Den bliver, der flytter vi banen til et andet sted i haven, fordi nu har du ligesom luret, hvor linjen er. Så vi rykker banen en gang. Nå, Christoffer, vi står 1-1 i kampe. Ja. Så nu har du fundet ud af, hvad det er, det handler om. Ja. Så nu er vi klar til den afgørende kamp, hvor vi har flyttet hullet. Så vi har en lidt længere bane, og så hullet står herovre ved målet. Regner du med at vinde, eller hvad? Jeg tror, du tager den her. Vi ser. Altså, du kan kun overraske positivt, så, når du er nervøs for, om du vinder eller ej. Men bolden er rund, som vi siger, så alle har en chance. Ja. God kamp. I lige måde. Christoffer er i gang med opvarmningen derovre, og han er klar til første skud. Han sætter første spark lige midt i hullet. Der kommer nummer 2. Han er
slet ikke til at styre nu. To ud i to. Er det for hård? Hvad sker der? 3 ud af 3 til Stoffer. Altså 4 ud af 4. Hvis Kristoffer han sætter nummer 5 også, så hopper jeg i Limfjorden. Gør du? Fem ud af 5. Det er ret skarpt. Hvad siger du til, Kristoffer? Væk. Det var udmærket spillet. Tak. Jeg tror, du er klar til junior-DM næste år i fodboldgolf. Ja, det er på Fyn. Ja, der er jo ingen pres på nu, når Kristoffer har lavet 5 ud af 5. Så det kan godt være, det bliver en kort omgang for mig. Der er i hvert fald et mål. Ja, ja. Den er god. Den er rigtig god. Du har heller ikke helt heldet med dig, synes jeg. Jeg vil sige, jeg har meget her. Det var en 5-1 sejr til Kristoffer. Tillykke med sejren. Tak. Det var dejligt, du endelig vandt noget i dag også. Altså, bånden forsvinder der, men hvad man ikke ved, det er, at det er faktisk meningen. det er faktisk meningen, at han sparker bolden væk. Ja. Jeg siger bare, stakkels forsvarsspiller. Var det vildt? Så er dagen ved at slutte her i Aalborg. Vi har haft det sjovt med bolden. Ja. Og vi har lært Kristoffer lidt bedre at kende. Jeg håber, I har synes det var sjovt at følge med i Kristoffers hverdag. Hvis man har lyst til at se mere med, så kan man gå ind på Instagram, hvor man kan følge Kristoffer. Chris_street_sup. Ja, og her kan I se en masse af de sjove videoer, som han lægger op, og de ting, som han går og træner med og udfordrer sig selv med. Jeg er kommet til at sige her til sidst, at jeg vil hoppe i Lillefjorden. Jeg er helt oppe at køre over, at du bare lige sætter 5 ud af 5, når vi skal have den afgørende fodboldgolfrunde. Men tusind tak for i dag. Det har været super fedt at besøge dig.